Hej, velkommen til den her video. Jeg hedder Maria Ervild, og hvis du følger med her på kanalen, så ved du, at jeg elsker videoer, hvor at I er med til at bestemme, hvordan tingene skal se ud. Det kan enten være slim, det kan være små polymerlervedhæng, eller som i det her tilfælde, kan det være is. Som sagt, så skal vi i gang med en ny serie, og hvis du ikke har set den første video i serien, så tryk på linket op i hjørnet, så kommer du til den første video i serien, og så er du helt garanteret at være up to date. Jeg har valgt to rigtig gode og lækre idéer, synes jeg selv, så hvis du har en rigtig god idé, smid den lige ned i kommentarfeltet, så kan det være, at det er dig, jeg vælger næste gang. Men lad os komme i gang. Ligesom i den tidligere video, så skal vi starte med at piske noget piskefløde, og der starter vi med at tage 2,5 dl. Når jeres flødeskum er helt pisket, så er det tid til, at vi skal bruge kondenseret mælk. Og det smarte ved det her søde kondenseret mælk, det er, at det er meget sødt, så du behøver ikke putte sukker i. Og så er det også det, der hjælper til, at isen ikke laver sådan små iskrystaller, når du putter den i fryseren. For det er nemlig ikke nødvendigt at bruge en ismaskine til denne her is. Men vi skal bruge en hel dåse. Og nu er det nu, hvor vi skal begynde at dele denne her op i to, så vi kan lave to forskellige slags is. Til den første is, der skal vi bruge noget mørk chokolade, og så skal vi bruge noget saltkaramel. Men jeg kunne bare overhovedet ikke finde noget saltkaramel noget sted i Rema. Det eneste, jeg kunne finde, det var de her lækkerol, hvor det er sådan noget saltkaramel. Og så skal vi bruge noget mynte. Og jeg har noget frisk mynte. Du skriver ikke rigtigt, om det skal være sådan noget mynteessens eller hvad, så vi kommer til at bruge frisk mynte. Nu er de her karameller jo den størrelse, som de er, og det smager ikke lakrids, det er primært bare sådan noget saltet karamel, halløj. Ja, det var altså lige det eneste, jeg kunne finde nede i min Rema. Men jeg tror egentlig bare, vi putter dem hele i, fordi de har nogenlunde samme størrelse som chokoladen. Og så er det tid til vores mynte. Et rigtig godt tip, når man bruger sådan nogle friske mynteblade eller generelt sådan noget frisk krydderi, i stedet for at skære det, så sørg for at rive det. På den måde, så bliver der sådan frigivet lidt flere smagsnuancer, synes jeg. Når jeres is er blandet fuldstændig sammen med det fyld, I har valgt at putte i, så skal I til at putte det i sådan en beholder, som kan tåle at komme i fryseren. Den næste, vi skal lave, er med friske jordbær og vanilje. Så der tager jeg en lille smule vaniljeessens. Og så har jeg her nogle friske jordbær. De er ude fra min have, og jeg har bare det lækreste jordbærbed. De her jordbær kommer til at mose en lille smule i en pose, fordi så håber jeg, at når vi blander dem i den hvide is, at det så bliver helt lyserødt. Jeg kommer faktisk ikke til at putte flere jordbær i, fordi at der er faktisk rigtig mange i. De er bare ikke sådan helt most alle sammen, for jeg elsker sådan noget jordbæris, hvor der klumper i. Men jeg kommer til at putte det her ned igen i en bøtte, som kan tåle at komme i fryseren. Så folkens, nu er der gået cirka 24 timer, og jeg tænker, isen er helt perfekt til at prøve smag lige nu. Den første, vi har, det er den med mørk chokolade, mynte og så det der saltede lækkerol, lakridser, ting. Den smager sindssygt godt. Den der eftersmag af det der friske mynte, det er en helt unik smag, og jeg tror faktisk ikke, man kan få den samme smag, hvis man brugte noget mynteessens. Den næste, vi skal smage, det er den med jordbær. Jeg beklager lige larmen i baggrunden, men det er simpelthen fordi, at jeg lige har sat en vaskemaskine over, og den larmer helt sindssygt meget. Ja, den er rigtig god. Den smager ikke for meget jordbær. Du kan stadig smage vaniljen, men du har bare lige den der friske snært af de der helt vildt lækre, friske jordbær. Den smager så godt. De her to is, de to seriøst kun, jamen altså 10 minutter at lave. Det tager ingen tid, og I kan seriøst bare blande de vildeste ting i. Har du en god idé til, hvad jeg skal blande i den næste, så skriv det ned i kommentarfeltet, så kan det være, det er dig, jeg vælger. Men vi ses igen til næste video. Hej hej!